Hej alle sammen. Vi er blevet bedt om at holde et oplæg omkring undervisning i begynderlæsning herunder indskolingen. Der er mange, der har hørt, at det er vigtigt at kunne undervise i lydprincippet, og det vil vi nu gøre rede for. Til at starte ud med vil vi gøre rede for skriftens principper, men særligt lydprincip 1. Vi vil gøre rede for, hvad undervisning i lydmetoden vil sige. Vi vil argumentere for direkte undervisning i skriftens lydprincip, og vi vil give konkrete eksempler på direkte undervisning i skriftens lydprincip. Skriftens lydprincipper er delt op i 4 forskellige. Vi har lydprincip nummer 1, lydprincip nummer 2, betydningsprincippet og de ordspecifikke udtaler. Overordnet set er skriftens lydprincipper den alfabetiske skriftsprincipper. Lydprincip 1 er alle de lydrette ord, altså ord, hvor de kun kan udtales på én måde. Dette er fordi bogstaverne kun har én mulig udtalelse. Eksempelvis kunne det være syl, mis, klo, bo, so osv. Det her er der altså tale om det udgangspunkt, man som elev først lærer i skolen. Disse ord har altså ikke betingede udtaler, som i for eksempel lydprincip nummer 2. I visse tilfælde vil lydprincip nummer 2 overlappe lydprincip nummer 1. Lydprincip nummer 2 spiller altså derfor en rolle i standardudtalen. Alle de her korte stavelser giver betinget udtale og kan være forudsigelige for visse elever. Det er helt afgørende for elevernes læseudvikling, at de undervises i skriftens lydprincipper. Lydprincip 1 tager altså udgangspunkt i de fonemer, derfor kaldes det også det fonematiske princip, hvilket er alle de lydrette ord og er det første princip i den danske skrift. Når der arbejdes med børn i indskolingen, tages der altid fat i lydprincip 1 som det første, når eleverne skal lære at skrive. En kort gennemgang af lydprincip 2, betydningsprincippet og de ordspecifikke udtaler. Lydprincip 2 i korte ord har noget at gøre med de betingede lyde. Betydningsprincippet, altså det morfematiske princip, der er ordene mulige at forstå, fordi de er opbygget af mindre betydningsbærende enheder, altså morfemer. Disse skrives på samme måde, uanset om de ændrer udtale i forskellige ord. Et eksempel kunne være lagkage. Betydningsprincippet er derfor viden om morfemer. De ordspecifikke udtaler kalder vi også fremmedord. De kan altså ikke forklares via de 3 forrige principper. Her er der tale om ord fra f.eks. andre kulturer og med fremmed oprindelse. Lydprincip 1 er i denne sammenhæng altså det vigtigste for os. Som sagt er det alle de lydrette ord. Det er udgangspunktet for, hvad eleverne lærer først i skolen. Vi har at gøre med korte stavelser, som giver betinget udtale. Lydprincip 1 tager altså udgangspunkt i fonemer. Derfor kaldes det også det fonematiske princip. Næste trin for os er så at komme til at redegøre for undervisning i lydmetoden. Lydmetoden har altså til hensigt at lære eleverne at bruge bogstavernes lyde. Altså afkodning af lydprincipperne. De skal have noget forståelse af bogstavskrift, bogstavernes forskellige lyde, som er en basis for deres skrivning. En ting vi kunne gøre var at kigge nærmere på den staveudviklingsmodel, som Ziegler har lavet. Her vil det være smart for os at kigge nærmere på specielt trin 1 og 2, herunder elevernes generelle sproglige forudsætninger, som er basis. Trin nummer 1, det er altså omsætningen af lyd og bogstaver til ord. Trin nummer 2 er altså udnyttelse af det her lydrette princip, det fonematiske princip.
Det vil altså sige, at eleven forstår, at der til enhver lyd på dansk er et bogstav, der svarer til dette. Det vil sige, at de forstår, at ordet staves, som det lyder. Undervisning i lydmetoden vil sige, at vi hjælper eleverne til en forståelse af vores bogstavskrift, som altså bygger på lydprincipper. Vi skal gøre eleverne opmærksom på, at bogstavernes forskellige lyde også kan afhænge af deres omkringstående bogstaver. At de altså kan skifte lyd alt efter sammenhæng. Det er hertil vigtigt at vide, at lydprincippet ikke kun gælder for enkeltbogstaver, men også for bogstavfølger. Eleverne skal opnå en viden, så de har god mulighed for at udnytte skriftens principper og dermed have en bedre basis for deres skrivning i skolen. Det næste vi vil gøre er at argumentere for direkte undervisning i skriftens lydprincip. Eleverne skal som start finde ud af, hvad bogstaverne bruges til i læsningens sammenhæng. Direkte undervisning i skriftens lydprincip arbejder man med de lydrette ord, hvilket vil sige ord med standardudtale. Den direkte undervisning i lydprincippet tager fra start fast hånd om elevernes skriftlige kunnen, og dermed højner kvaliteten på deres læseudvikling. At mange elever sommetider kan danne sig de rigtige hypoteser om f.eks. flertals-e, kan være godt for dem, men problemet ligger i, at de ikke har fået den nødvendige viden omkring, hvorfor det præcis hænger sådan sammen. Det hjælper derfor altid at påpege disse ting for eleverne, for at vi som lærere kan sikre os tilstrækkelighed. Et andet argument for at bruge direkte undervisning i skriftens lydprincip er, at undersøgelser har vist, at undervisning i brug af lydmetoden skaber meget bedre resultater end brug af andre metoder. I forhold til visse metoder kan det være helt op til et karaktertrins forskel. Desuden har det også vist sig, at eleverne, der er blevet undervist i lydmetoden, er op til flere måneder længere fremme i deres læsning af ortografisk regelmæssige ord end andre elever. Som modsætning til den her direkte undervisning, så er der til gengæld også mange, der er fortaler for indirekte undervisning. Og hvad indirekte undervisning vil sige er, at eleverne har adgang til flere forskellige muligheder for undervisningsmateriale, og de ofte vil støde på læseaktiviteter, hvor de skal nå frem til oplysninger, som kan have praktisk betydning for dem. Indirekte undervisning kan derfor dække over en bred vifte af forskellige aktiviteter, hvor selve tilegnelsen af lydprincippet er sat i baggrunden, set i sammenligning med den direkte undervisning. Nu da vi så er kommet med nogle argumenter for, hvorfor man skal bruge den her direkte undervisning i forhold til lydprincipperne, mener vi dog, at det også er relevant at give nogle eksempler på, hvordan den her direkte undervisning i lydprincippet kan komme til udtryk i undervisningen. Og her har vi taget 2 eksempler med. Den første er den syntetiske lydmetode. Og når der arbejdes med den syntetiske lydmetode, så handler det om at synliggøre eksempelvis ordsammenhæng for eleverne. Nogle elever forstår simpelthen ikke koden, der er mellem skriftsprog og talesprog. Her har den syntetiske lydmetode sin fordel. Den underviser elever direkte og systematisk i forbindelsen mellem talesprog og skriftsprog. Her har vi mulighed for at arbejde med lyde og synliggøre for eleverne, hvordan vi sætter dem sammen, så der kan dannes ord. Det andet eksempel og den anden måde, man kan udføre direkte undervisning i lydsproget, er, hvad vi kalder at gøre brug af udskiftning af bogstaver i hele ord. Og hvad det vil sige er, hvis man for eksempel tager en række bogstaver som mus, hus, lus og sus, som har det til fælles, at de har fælles rimdel med forskellige begyndelseskonsonant, kan man simpelthen skrive de her ord op i klassen, eller starte med at skrive det ene ord op, og så bede eleverne om at sige det her ord, for derefter så fjerne begynderbogstavet, eller det første bogstav, og så sætte et nyt ind. Ja, og det var sådan set, hvad vi havde at sige om undervisning i begynderlæsning. Vi kan jo lige runde af her med at henvise til bogen Læsning og læseundervisning af Carsten Elbo, hvor det vi har fortalt om her er sådan set alt, eller meget af det, der foregår mellem kapitel 4 og 7, hvor man både vil kunne læse mere om det, vi har sagt, og finde meget andet interessant materiale også. Så hvis man ikke har fået stillet sin sult, og stadig har mod på at læse mere om lydprincip 1, 2, betydningsprincippet og de ordspecifikke udtaler, så er det at gå hjem og købe den her ganske udmærkede bog, Læsning og læseundervisning af Carsten Elbo, og derfor vil vi gerne sige tak for i dag.